Værsgo. Hej, mit navn det er Robert Benjamin Andersen. Jeg er psykolog, og til dagligt der taler jeg med mennesker om at komme igennem kriser, ulykker, stress, angst eller depression eller søvnforstyrrelser og mange af de personlige udfordringer, der kan være i både et ungdomsliv og et voksenliv. Det gør jeg typisk igennem et begreb, jeg kalder mental robusthed. Og mental robusthed det dækker over væsentlige træk ved vores personlighed, der har at gøre med, hvordan vi reagerer på udfordringer, på pressede situationer og på langvarig stress eller udmattelse. Typisk så taler jeg med folk om, hvordan de kan lære at komme til at opleve en større kontrol over de væsentlige livsbegivenheder, der kan påvirke dem, og de følelsesmæssige reaktioner, de har på ting, der sker i deres liv. Jeg prøver også at tale om at få mere selvværd i forhold til at få en plads blandt andre mennesker og en højere grad af selvtillid til sin egen evne. Jeg støtter også folk i at prøve at opleve udfordringer som noget mere positivt, sådan at man kan se, at der er muligheder i enhver forandring eller enhver udfordring, og at der altid er nye måder at lære at håndtere forandringer og udfordringer på. Og sidst så taler jeg om, hvordan man kan sætte mål og være vedholdende i forhold til at opfylde mål, og det her det er typisk lidt en balance mellem ikke at sætte for mange mål eller have for få mål. Og sådan er det også med mental robusthed, det er også en balance. Nogle de er alt for mentalt robuste, de skal lære at blive mere mentalt sensitive, mens at andre de kan bidrage af at blive en lille smule mere mentalt robuste til at håndtere nogle af de udfordringer, som livet kaster efter os. Hvis du har lyst til at lære mere om mental robusthed, så kan du gå ind på min hjemmeside. Her kan du se om foredrag og workshops. Jeg har nogle online-kurser, og der er også mulighed for at kontakte mig for et en-til-en forløb. Jeg vil glæde mig til at høre fra dig og tale med dig om, hvordan du kan komme til at præstere med både hjerte og hjerne.